Jeg skal i dag fortælle om arealformer og sinusrelationer for en vilkårlig trekant. Men først vil jeg fortælle om arealformer. Arealformer kan findes ved de her tre formler, som er en halv gange a gange b gange sinus til c, eller en halv gange b gange c gange sinus til store A, eller en halv gange a gange c gange sinus til store B. Vi ved i forvejen, at areal af en trekant findes ved en halv gange grundlinje gange højde, og det er så vist nu. Først tegner jeg lige en vilkårlig trekant, lige smider C og stor A og stor B på, og så vælger jeg, at min grundlinje, det skal være A, så derfor så skal højden til A, den ligger her, som vi så kalder HA. Hvis jeg sætter det ind i min formel, så kommer den til at hedde en halv gange A, som jeg har valgt til at være min grundlinje, gange HA. Hvis jeg skal vise, hvad HA er, så skal jeg bruge sinusregler, og sinusregler ved vinkler, den hedder modstående tangent divideret med hypotenosen, og den modstående tangent, det er altså her, og hypotenosen, det er herover. Så hvis jeg sætter det ind, så hedder den HA divideret med B, og så hvis jeg ganger HA over, så kommer den til at hedde B gange sinus til stor C er lige med HA. Hvis jeg så tager min formel herover, og så sætter HA ind, som jeg har fundet ud af, hvad den hedder nu, så kommer den til at hedde en halv gange A som en grundlinje, gange B gange sinus til store C. Og det er sådan, man finder arealet af trekanten, som det er jo så den her trekant, som jeg har markeret her, ved den måde. Man kan også finde den ved den der, eller den der, ved bare at bytte rundt på bogstaverne. Nu vil jeg så vise bevis for sinusrelationer for en vilkårlig trekant. Sinusrelationerne er det samme, altså A divideret med sinus til store A er det samme som B divideret med sinus til store B, og det er det samme som C divideret med sinus til store C. Og for at bevise det, så skal jeg tage dem jeg har heroppe. Først så vil jeg bevise, at sinus A, altså A divideret med sinus store A, er det samme som C til sinus store C. Og det gør jeg ved at stille dem op over for hinanden, dem to jeg har heroppe. Og det har jeg gjort, skal I finde det, her en halv gange A gange B gange sinus til store C, og her er den for A, altså en halv gange B gange C til sinus store C. Hvis jeg sætter dem over for hinanden, så kommer det til at stå over for hinanden, dem to der, og så er der allerede nu nogle ting, jeg kan slette, fordi at de gentager sig på begge sider. Først så kan jeg slette en halv på begge sider, og så kan jeg slette B på begge sider. Så der bagefter kommer til at stå A gange sinus til store C er lige med C til gange sinus til store A. Og fordi der står gange, og jeg vil gerne have det til at ligne mine sinusrelationer, som står heroppe, det er dem to sinusrelationer, så gør jeg det, at jeg dividerer sinus stor A herned, og jeg dividerer sinus stor C herned. Så der kommer til at stå A divideret med sinus til stor A er det samme som C til store, divideret med sinus til stor C. Så nu har jeg bevist, at den der er det samme som den der. Nu vil jeg gerne bevise, at den der er det samme til den der. Og det gør jeg ved at tage dem to her nu, som jeg har her. Og dem har jeg skrevet. Lige der. En halv gange B gange C gange sinus til store A, og en halv gange A gange C gange sinus til store B. Det må jeg så sætte over for hinanden ligesom før, og igen er der nogle ting, der går op med hinanden. En halv på begge sider, og så går C op på begge sider. Så der nu står B gange sinus til store A er det samme som A gange sinus til store A. Det er så lige med
Og igen vil jeg have det til at ligne mine sinusrelationer, som er heroppe. Det skulle gerne komme til at ligne den der og den der, for det er dem to, jeg vil vise dig det samme. Og igen, fordi jeg står gange, så kan jeg dividere dem ned under hinanden. Så jeg dividerer sinus til stor A herned. Eller nej, stor... Jo. Og så dividerer jeg sinus til stor B herned. Så der kommer til at stå B divideret med sinus til store B er det samme som A divideret med sinus til store A. Og nu har jeg bevist sinusrelationen, som er den der er det samme som den, og den er det samme som den. God idé. Færdig.